God aften og velkommen til den 11. time. Vi hedder Mads Brygger. Tidligere i den 11. time har vi dyrket det finere franske. I aften handler det om det anabolske amerikanske. Vi har besøg af den internationale amerikanske pornostjerne Jessie Jane, der gæster Danmark for første gang. Og så vil jeg gerne her up front bringe en intern servicemeddelelse til de seere, der fulgte mandagens og tirsdagens udsendelse. Det handlede kort fortalt om forfatterparet Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen og deres bog om dobbeltmord på Peter Bangs Vej i 1948. I går var der sådan en mand inde og trække tæppet væk under deres dokumentation, og i dag der svarer forfatterparet så tilbage med en pressemeddelelse. Og den kan læses i sin fulde længde på deres hjemmeside. Jeg læser lige lidt højt fra det. Breaking news, breaking news. Fantast, plattenslager og hacker har optrådt i DR2-programmet den 11. time for at sværte den nye bog, den sidste aktion til. Bogen, der afslører dobbeltmordet på Peter Bangs Vej. TV-skandale, udråbstegn. Og så slutter det. Sagen vil nu blive indbragt for pressenævnet, som vi ikke har den store fidus til, samt til DR's generaldirektør, Kenneth Plommer, og til chefen for DR2, som uden tvivl vil lægge låg på sagen for at dække den talentløse studievært Mads Brygger ind. Og det var måske også en grund til, at den sædvanlige studievært Michael Bertelsen trak sig, og en anden blev sat til at deltage i pseudoprogrammet, som er ren løgn og plat, skriver altså forfatterparet Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen på deres hjemmeside. Man kan ikke være venner med alle, og jeg vil gerne benytte lejligheden til at rette op på den skade, som navnet Mads Brygger har lidt. Og her tænker jeg især på de licensspots, vi har medvirket i, hvor vi faktisk chikanerer en teknologiforskrækket landlæggerfamilie. For sådan er vi ikke i virkeligheden. Vi arbejder faktisk for det gode, kan jeg godt sige. Og så har vi en forbløffende paratviden, der især handler om, at vi forsøger at kompensere for, at vi er rødhårede. For eksempel så ved vi ved meget om webprogrammering, og vi ved, hvad CSS-koden for farven gul er. Ja, altså den letteste måde er at skrive sådan havelåge og så FF0, men man kan også bare skrive yellow. Sådan. Vi kan også snakke om fine vine, og vi kan ud af det blå nævne navnet på en lille, men kraftfuld rød druesort. Carmenere. Yes, sir. Jeg skal også sige, at vi sidst i programmet får besøg af et menneske, der har været helt nede og bide i græsset. Og måske kan denne udsendelse blive hans comeback. Men hvis det ikke lykkes for ham, så håber jeg, at seerne vil bære over med det. Men nu går vi til vaflerne. Hi. Welcome, Miss Jane. Thanks for having me. Hi, okay. How are you? Thank you. Hi, how are you? Welcome. How nice to see you here in Copenhagen. Nice to be here in Copenhagen. And it's your first time? It is my first time, and you know what? I've only been here for like 15, 20 minutes. But great looking guys. Great looking guys. We have a language barrier here. Okay. So let me suggest that I will be asking the questions in Danish. Okay. My associate here will be translating it into American. Okay. You will be answering, and my other associate will be translating back to Danish. Okay. Jeg forklarer lige, at altså, jeg stiller spørgsmålene til Jessie Jane på dansk. Min makker her oversætter til amerikansk-engelsk. Jessie Jane svarer, og min anden kollega, Mads Brygger, han oversætter det tilbage til dansk. Og kort fortalt så er Jessie Jane en stor pornostjerne. Hun er 26 år gammel og medvirker blandt andet i den her film, Pirates, som udkom i 2006. Det er verdenshistoriens bedst sælgende porno-DVD, og den har vundet 47 pornopriser. Hvis vi skal spørge om noget, så tænker jeg på, at jeg læste, at hun er kendt som pornoens Britney Spears. So, skal vi ikke starte med at spørge, om hun kender Britney Spears? Mm-hmm. We heard that you're the Britney Spears of pornography. Do you know Britney Spears? I do know Britney Spears. I'm really good friends with actually her managers and her assistants as well. So, yeah, I guess. Ja, og det kan vi så bekræfte, at rent faktisk så kender den unge dame Britney Spears og hendes manager.
Så den er god nok. Skal vi ikke spørge, om hun altså har været sammen med Britney Spears? Hmm? Have you been together with Britney? I have not been together with Britney. Have I had fun in the bathroom, maybe kissing? Yeah. That's as far as it went. Det behøver ikke en oversættelse, gør det? Eller? Nej, men det vil jeg ikke forhindre dig i. En lille smule. Men kysser Britney Spears godt? Is she a good kisser? Yes. Ja. Men hvad sker der? Ved hun, hvorfor Britney Spears har barberet alt håret af? Do you know why Britney shaved off all her hair? You know, I'm not sure for her exact reasons. I've talked to Larry and Adam, her assistant and her manager. I think maybe she's just really stressed out and kind of lost herself. You know, she got divorced, she has kids, she's trying to find herself again in the public eye. She wants to make a comeback, and I think she's just really confused. Britney er meget forvirret, men har været meget kortklippet i mange år, og har nu også gjort det på hovedet. Og det har noget med forvirring at gøre. Men det er for at komme videre. Jeg tænker på, skal vi spørge hende, om hun nogensinde har været sammen med en rødhåret? Mm. Er det ikke et godt spørgsmål? Ja, det er rigtig godt. Have you ever been together with somebody with red hair? You know what? Not really, but I could take three right about now. I USA, der ved alle, at det at være sammen med en rødhåret person, det er det højeste, man kan opnå. Det er jo godt nyt. Mm. Jeg synes lige, vi skal se et klip fra, fra hendes film Pirates. Lad os springe ud i det. Sorry, my dear. Have a nice death. Bones. Is that the best you got, Pirate Wizard? Bones? They can't be that bad. They're just skeletons. Dead skeletons tell no tales. Ashes to ashes. Bones to dust. Sådan ordner man et skelet. Ja. Prøv at sige det. Sige hvad? Undskyld. At vi er imponeret af, hvordan hun ordnede skelettet. Altså skelettet fra filmen. Ja. Mm. We are very impressed how you dealt with this skeleton. You know, somebody has to take care of the skeletons. Mm. Shoot them. Break the bones. And the shirt comes out. It just happens. Ja, og nogen skal jo simpelthen være det, der tager ansvaret og så tager fat om de her skeletter. Kan du forklare hende, at i og med, at DR2 ikke, altså ifølge firmaets politik, så kan vi jo ikke vise altså rigtig porno. Mm. Men jeg har taget den her pop-up-book med, og ved hjælp af den kan vi have familievenlig og afslappet sex med hinanden. Mm-hmm. You know, we're a public service channel, so we can't show pornography. But Mads Brygger brought this book. Okay. To show some wholesome and family-friendly sex. Nice. Hmm? And I would... Ja, eller kan du forklare, at altså, jeg synes, vi skal starte med, at hun giver os en ordentlig endefuld. Mm? We would like you to start here. Okay. Spanking us, and we will make some sounds. Okay, ready? Mm-hmm. Bend over, boys. You've been bad. Ow! Oh, who had? Ow! Ow, ow, ow. I can't hear ow, you. Ow, ow, you know it hurts. Come stop, on. Stop. Oh, ow. Yeah. Ow, ow, ow. You like ow, it. You ow, like it. Yeah. Ooh, huh? Oh, yeah. Yeah. Ow. Here comes a big one. Ow! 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 Yeah. Ow! Ikke mere.
Eller? Jo. Ja. Yeah. Au. Au. Did you like that? Bad boys. Kan du godt lide det, Mads? Det kunne jeg faktisk godt, Mads. Ja, det var ikke så dårligt. Kan du sige, at så vil vi godt ligesom også ligesom yde en service til hende? Så nu vil Mads Brygger styre hovedet her, og så laver hun lyden. Mm. Now we would like to pay back by using this. And Mads Brygger will control this, and you will make the sounds for us. It says here that we will be kissing your kitten. Ah, nice. Are you ready? I am so ready. Bring it. Oh, oh yeah. Oh yeah, right there, baby. Just lick it right there. Don't stop. Oh, don't stop. Oh, yeah. There. Go. Harder. Oh. Oh, yes! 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 Oh, wow. Welcome to Denmark, baby. Skal vi ikke sige mange tak for det? Thank you very much. Thank you. Thank you. No, very thank much. You. Og nu synes jeg, vi skal snakke om politik. Skal vi ikke spørge hende om, hvordan hun forholder sig til krigen i Irak? Let's talk some politics. Okay, let's talk politics. Det kan Mads Brygger nemlig godt lide. Mads Brygger really likes politics. Okay. So, what do you think about the war in Iraq? I think the war in Iraq is really sad because I think it's gone on a little too long and we're fighting over nothing. We're really, everybody is in a lose-lose situation because we're just losing families, you know, dads who are fathering kids who are losing their dad at a very young age, and I think it's gone on way too long, and I just think it's kind of sad. I wish it would end. Krigen i Irak er en tragisk affære, som har stået på alt for længe. Tilsyneladende slås man om ingenting, og mange mister deres fædre og deres brødre undervejs. Så forhåbentlig slutter den snart, Irak-krigen. Jeg tænker på at snakke med hende om, altså hun er jo en slags, hvad skal man sige, moderne pin-up, så det kan være, at hun har kontakt med soldaterne i Irak. At de skriver til hende, eller hun hører fra dem. Kan du spørge, om hun gør det, og hvad de så altså, skriver til hende? Do you have any contact with the soldiers down there? And if you do, what do they write to you? I have a lot of contact with soldiers. They either write me through my website or through MySpace or any one of my fan sites, and they're just like, hey, they want company. They're like really lonely. I try to send them pictures and stuff. I can't send movies, they get in trouble, but they're just like, they want to talk and be friends. They're like, hey, I'm out here, it's been crazy, you know, I just want to say hi and see if you'll even reply back. And I just, you know, I'm like, hey, keep it up, y'all are doing a great job, sorry you're out there, but we love you for it. And I just talk, and sometimes if I have time, like when I'm traveling, you know, if I have a lot of time, if I'm in my hotel rooms or at the airport, I like to just email them back and just, you know, give them company. They're just lonely out there, so. Ja, jeg kender en masse soldater. Jeg læste om hende, at hun er tidligere kæreste med trommeslageren Tommy Lee fra Motley Crue. Og endnu en. Som Pamela Anderson også var kæreste med. Ja, ham med alle tatoveringerne. Ja. Og også en film. Ja. Men skal vi ikke spørge hende om, hvad det vildeste, hun har oplevet med Tommy Lee har været? Mm. Det er et godt spørgsmål, Mads. Det vil jeg gerne lige, hvis jeg må sige det. Ja, tak også. Det synes jeg. Mads thinks this is a very good question. Mads read that you've been, Tommy Lee from Motley Crue is your ex-boyfriend. He's one of my many exes. Yes, I've dated quite a few people. What's the wildest thing you have experienced with him? Oh man, who knows? We were crazy. Oh, God, really good detail. Please be detailed. Well, the crazy thing, Tommy and I were, our relationship was 9 months of pure sex. And he has this sex swing in his house. And if we had any time, we would just go run up on the sex swing, swing down, have mad crazy sex
all night long, keep going, you know, in the bed, throw each other in the swing, get wet together, go by the pool, roll around naked. We just had lots and lots of sex, pure orgasmic relationship, always having so much pleasure, so much fun, and his dick is huge, and it was perfect. I loved it, and he could be rough with me, and he could be sensual at the same time, and just be spontaneous, crazy. I don't even know, because we had so much sex. Den synes jeg, du skal samle op på, Mads. Tilsyneladende så er Tommy Lee, trommeslageren fra Motley Crue, et meget romantisk menneske, som dedikerer meget af sin tid til familieliv og udforske forskellige sider af lige præcis det. Blandt andet har han også en gynge, som man tit og ofte har gode stunder i forbindelse med. Kræver det et opfølgende spørgsmål? Op til flere nærmest, vil jeg sige. Jeg forstår ikke det med gyngen. Kan du spørge hende, om hun kan fortælle, hvad det her med gyngen, hvad det præcis går ud på? This swing, what was it exactly about? Well, there's two sex wings. There's a sex wing that was in the bedroom next to the shower that's like the red light shower that you sit there and like put a show on, a little tease in the shower, getting your body wet. So the sex wing in the room was a sex wing that's connected to the wall, and you can hop in and you can get in many positions. You can hang upside down and it just swings. Like you can swing, if the guy's riding it, you can jump on and just like ride, and you can make it swing yourself, or you can hang upside down, or you can get in the swing yourself, and you can sit there and he can push you anyway, and you just rock and have fun. But then there's a swing that you could just swing from the bedroom upstairs all the way down to by the drums, and there's like a pillow bed in his room, and you just go for it. You have mad, passionate, crazy, wild sex. Who cares if you get hurt? It'll feel, because it's feeling good. You have to be in the moment. I mean, there's so much that I don't even know where to start. Altså, men vi snakker om gyngesex. Ja, det vi taler om en form, hvor der bliver brugt gynger på en meget aktiv plan. Miss Jane, det har været en stor fornøjelse at have dig i programmet. Miss Jane, it's been a great pleasure to have you here in the program. Well, thank you for having me. Hopefully I can come back one day. Men Mads, vil du sige til hende, at hun godt må blive siddende, fordi hun skal sige godnat til DR2 seere på en helt utrolig sexet måde? Please stay here, because we want you to say good night to our viewers. Okay. In a very, very sexy way. Okay, right now? No, not yet. Later? I'll be here. Ja, vi siger nu. Når hun skal sige godnat. Ja. We will tell you when. Okay, you got it. Nu skal vi møde et menneske, som hænger i en meget tynd tråd. Så tag godt imod ham. Hej. Hej, Michael. Hej, Mads. Michael. Hvad sidder I og laver? Du ved godt, det er mit program, ikke? Jo, men vi forsøger bare at holde skuden flydende. Ja. Jeg er væk fra programmet i 2 dage. Og på de 2 dage lykkedes det dig at smadre alt, hvad jeg har bygget op. Jeg har bygget et brand op på 3 uger. Med kulturpersonligheder, fantastiske interviews. Og så åbner du et cirkus med tryllekunstnere, fupforfattere, fusentaster, kloner og pornoskuespillere. Og det, jeg vil sige, den pressemeddelelse, du læste op i starten, den kan jeg skrive under på. Det er noget af det mest skandaløse, jeg nogensinde har set i dansk fjernsyn. Og det var også derfor, at jeg ikke dukkede op. Ja, tak, Michael. Mads, har du bemærket, at... Jeg ved ikke, om du kender Michael, men han er lidt sidste uges tykkegummismag. Men han har en t-shirt på, hvor der står Wigwam Tour. Ved du, hvad det er?
Jeg tror, det er sådan også noget, der har noget med fortiden at gøre på en eller anden måde, som er en smule halvkikset, synes jeg. Jeg ved faktisk godt, hvad det er. For jeg havde fornøjelsen af, og det handler om et koncertkoncept, som gik fuldstændig af sporet, og mange mistede millioner af kroner. Men efterfølgende, der havde jeg fornøjelsen af at lave hjemmeside for DRD, som var et af de bands, der var med på den her tur rundt, som så kun nåede at spille et sted, før det gik konkurs. Det var en af 90'ernes største rockskandaler, kan man godt kalde det. Hvis ikke den største. Thomas Helmi var også med. Nå. Altså, jeg vil sige... Vi bliver nødt til at finde ud af, hvad vi gør nu. Jeg har forberedt nogle ting, men jeg er ikke sikker på, at de overhovedet sådan, ligesom kan leve op til den nye... Ligesom, den nye Mads Brygger-standard? Ja. Men skal vi ikke se, hvad du... I brugte den der bog, i posen? Den der bog, hvor I sad og trak i billedet, ikke? Vil jeg kunne få dig, Mads, til at stille dig ud i kanten af billedet? Og når jeg siger til, hvis du så kunne trække i billedet. Jeg bare lige sådan der. Du skal nok hive sådan cirka her. Sådan der, jeg tror. Fordi det her, det handler lidt om dansk rock og hvad der foregår inden for dansk rock. Det er noget, jeg godt vil tale lidt om. Jo. Der er jo Danish Music Awards på lørdag. Og der er en af de mest nominerede kunstnere, Michael Simpson, som jeg lavede et ret godt interview med i sidste uge. Jo. På den her tid. Nogenlunde. Men jeg synes bare lige, at seerne skal se, hvad det var, der foregik. Fordi jeg prøvede at få dem til at spille et nummer, og der skal noget til. Prøv en gang at køre båndet. Her ser vi Michael Simpson, og nu skal du være klar til at trække billedet. Der! Så trækker du. Det skal der til for at få Michael Simpson til at spille et nummer. Michael, jeg er lidt ked af, at du er med i det her program. For jeg synes, det gik over stok og sten, og nu har det fået en mærkelig stemning og en underlig slagside. Er jeg færdig med at trække, Michael? Ja, du kan sætte dig. Du kan gå hen, hvor du vil. Bare kom herop, Mads. Tak, Mads. Jeg har haft grund til, at jeg ikke har været her, jo, fordi jeg har været syg. Jeg har feber. Hvad er du fejlet? Ja, jeg har haft influenza, og jeg har haft det af helvede til. Men er det, fordi det har været så hårdt at lave programmet? Ja. Men hvad gør vi så i næste uge? Jamen, jeg synes at du skal køre videre med dit cirkus. Jamen, så gør vi det. Så laver jeg P1. Jeg har en anden ting, som så også kan få lov at falde til jorden. Og det har også noget med dansk rock at gøre, som jeg havde regnet med skulle være tema. Er det overhovedet noget, I interesserer jer for? Jo. Fordi der er den her store prisuddeling på lørdag. Og jeg har det sådan, hver gang jeg ser danske musikere optræde, så kunne jeg godt tænke mig, at de... Hvad skal man sige? Gav den lidt mere gas, når de optrådte på scenen. Og det skal så være en opfordring og som en inspiration til de danske musikere, der skal optræde direkte på fjernsynet lørdag aften på DR1. Jeg vil godt spille et klip med et berømt marimba-orkester. Jeg tror, det hedder Marimba Queens. Og der kan man altså se en musiker virkelig vise, hvordan det skal gøres. Hvis vi lige prøver at køre det. Så prøv at lægge mærke til bassisten i baggrunden. Nu begynder han at lave noget med armene. Og han er virkelig dygtig, synes jeg. Han kan det der med at stjæle billedet, som du også er god til. Først arbejder han med armene, og så se, hvad han gør nu. Det der kan danske musikere lære noget af. Det synes jeg slår porno og alt, hvad nutiden kan finde på. Se de der piger. Er det ikke flot? Prøv at lægge mærke til, hvad han gør nu. Se ham.
Jeg har ikke forberedt andet, og jeg ved heller ikke, om det var forkert af mig at komme med de her klip. Men Michael, jeg tror, Mads og jeg og Mads vil jo gerne sige tak for, at du puttede lidt rock'n'roll ind i programmet. Godt. Er der nogen, der har skrevet, at, at de godt ville have, at jeg var studievært i stedet for? Nu har jeg ikke været på redaktionen. Sjovt nok ikke. Der var nogen, der spurgte, om du havde det dårligt. Er der nogen, der har skrevet, at du har onde øjne? Nej. Nå. Nej, det er der ikke. Men... Heller ikke, jeg heller ikke. Nej. Men altså, inden I... Skal jeg ikke bare gå? Jo, det synes jeg faktisk, Michael. Skal jeg tage stolen med? Ja, det må du godt. Sig til... den dejlige Jessie Jane, at nu er det tid til at sige godnat. Mm. Og hun skal lægge DR2 seer i seng. Mm. It's time to say goodnight now. Okay. And please put all our viewers nice and comfortably into bed. Tuck them in nicely. Mm. Ja, og sig altså, hun skal virkelig fyre den af. Mm. And please give it all you have. Hey you. Yeah, you right there. I know you're looking at me. Yeah, you laying in your Jessie, bed. Du skal kigge der. You laying in your bed right now, all comfortable under your sheets, naked, thinking about me right now, how you just want to come grab me, throw me on this desk, rip off my clothes, lick every inch of my body, and then you want to sit there and bend me over and have sex with me in any way you possibly want. You want to bang me so hard that the glasses are falling off, or you want to have me in your bed and cuddle me softly as your cock's inside me and I'm so wet and it's making you grow harder and harder inside me till you can't even stand it anymore. And I'm gonna sit there and make you orgasm all over me, and you're just gonna sit there and your body's gonna tremble as you're still touching me all over, and you're gonna have sweet, sweet wet dreams that you're gonna repeat for the rest of your life. Oh gosh, thank you so much, you horny people out there. Good night. Husk lige, vi skal med, at vi kan møde dig i valgbehandling i morgen.